God dag og velkommen. Det her det bliver bare en lille infovideo. Der kommer ikke rigtig til at være noget spil i baggrunden. I får bare lov til at se mig stå her. Det kan være, at jeg laver nogle emotes og sådan lidt. Men ja, det bliver en infovideo. Og det der kommer til at ske, det kommer sådan til at handle om det, der kommer til at ske på kanalen. Og blandt andet det, der kommer til at ske, det er, at en af mine gode venner, der hedder Rasmus, han joiner kanalen, og han er den type, som der godt kan lide horror games, så derfor kommer der til at være nogle horror videoer, nogle serier med horror games, blandt andet Slender og Amnesia og sådan noget. Og hvad han ellers godt kan lide at spille af sådan nogle klamme spil. Grunden til, at jeg ikke selv gør det, det er fordi, at jeg hader sådan nogle ting. Jeg er virkelig en tøsdreng, hvad det angår. Så det kommer ikke til at være mig, som der laver videoerne, men det kommer til at være ham, Rasmus. Og jeg beklager over, at der ikke er kommet noget ud på det sidste, men der kommer så også til at komme mere ud nu, hvor vi så er 2, der laver videoer, i stedet for det kun er mig. Og første episode af de der horror-videoer der, de kommer ud i morgen. Jeg ved ikke helt, hvad det bliver endnu. Jeg har ikke snakket med Rasmus om, hvad det bliver, men vi har i hvert fald snakket om, at det kommer til at ske i morgen. Og Rasmus der, han er en, der går i min parallelklasse, og han er på alder med mig. Og jeg kendte ham lige siden børnehaven, og han er en af mine rigtig gode venner. Så der er ikke noget der. Og vi kommer bare til at lave noget random pis og lort. Så ja, jeg håber I vil tage godt imod ham, og jeg håber stadig I vil kigge med på kanalen. Og så ses vi bare. Så ja, vi ses. Hej hej. Husk at subscribe og like.